Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Man kan ikke se mig så meget på den der. Nå? Ikke Nej, lige meget. I dag skal vi vi filmer lave... på vores begge YouTube. Ja, så vi lægger op på begge. Ja, vi skal egentlig bare lave taste tests på nogle ting, vi lige har købt. Så må jeg starte med at tage en ting? Ja. Hvad skal vi starte med? Noget at drikke eller noget at spise? Du bestemmer bare Hvad vil du helst? noget at spise. Okay. Jeg tror, jeg vælger den her. Okay. Jeg vælger sådan en Oreo-ting. Mm. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men Man tager selv. Jo, det gør man. Og man kan drikke det, så vi har et glas der. ej, den er smuk. Og Det var lige en skidt. Okay. Vi kan, der er lige sådan en solital. det er lige Så, meget. lad mig til. Den ser sådan her. Okay, skal vi... Tage en lille til dig selv. Og det ser sådan her ud. Indeni. Kan du ikke lige selv vise på det? Ja. Hvordan det ser ud? Så ja. Det er egentlig, der er Oreo-stykker. 3, 2, 1. Bare lige det her, det er sjovt. Ej, nu fik jeg chokolade. Der er sådan nogle Oreo-stykker i, Mm. og det smager godt. Hvad giver du den? 8. Jeg giver den 9. Okay, det er klar. Skal jeg tage den nu? Eller skal vi tage den til sidst? Vi tager den der til sidst. Ja, Og så tager vi den her til nummer 2 sidst. Sådan det er en af de her ting, jeg tager den her. ja, det er det. Her, sådan cola. Så er det mig, der Hvad tager er den det? der. Fordi jeg først åbne en. Okay. Ja. Sådan her. Jeg sagde jo lige cola. Ja, det er sådan sodavand. Ikke Det er ikke cola. cola. Sodavand. Det er sådan hindbær et eller andet. Harbo. Ikke hej. Jeg tror, det er et eller andet, ja. Ej, det er sådan en grusår, ikke? Vi har, vi har et glas hver. Bare giv en lille bitte smule. Så. Den bruger Ja, ja, den den er- over. Du hælder selv op til dig selv, ikke? Bare ikke for meget til sig. Okay, du venter lige. Vent! Jeg har taget Stil den. Nej, Jeg vil bare lige. så sådan her. Hold da op, der kommer meget Nej, nej. ros. Okay. Den er egentlig ret rød i det. Jeg tror, det er et eller andet hindbær jordbær. Det er det også. Kan du ikke se? Nå, Hembærbrus. Ja. Nå, det er hindbær. 3, 2, 1. Der er ikke så meget brus i. Nej. Skulle have taget en anden en. Fordi er så meget hjemme hos mig. Hvad giver du den? Jeg tror, jeg giver den 7, fordi der ikke er særlig meget brus i. Jeg giver den- Jeg med. Jeg giver den 8, fordi der er jo normalt brus i. Du skal bare tænke på, hvordan den normalt smager. Ja. Jeg tror også, den ville have været lidt bedre, hvis vi havde stillet den på køl først. Okay, så tager jeg den her. Det er... Chips. Ja, der er jo sådan en... Det står nok lidt omvendt. Det lammer. Skal jeg gøre det? Nå. Okay. Der var tilbud på dem. Ja, jeg er meget krydderi på min. Men ja, 3, 2, 1. Det er den her. der kunne godt have været lidt mere krydderi på. Det er det. Vi har bare taget alle de dårlige ting. Hvad? Hvad giver du den? Nej, hvad vil du? Hvorfor skal jeg jo ikke først til sådan en? Jeg giver den 7.
5,5. Jeg giver den bare 6. 6. Ja. Rater du den sådan normalt? Okay. Det næste, det er chokolademus. Ja. Ja. Så er det pris. Hvad? Så er det prisen. Ja, der var tilbud. 2 kroner. 2 kroner. Ja, det var nok lidt derfor, vi købte den. Okay. 3, 2, Jeg har allerede. Det ser klamt ud. Men det er ikke klamt. Okay. Jeg har sat den her af og smidt den i skrækker. Det må ikke komme på låget, for det låder lidt. Ja. Jeg har altså bare lige lidt rundt i det. Ej. Prøv lige at høre. Prøv at se her. Ja. Ej, prøv at se mit nu. Prøv at se mit nu. Det er krøm. Ej. Nej, hvor ser det sjovt ud nu. Ej, prøv at se sådan nu. Ej, nej. Okay, det ser egentlig bare sådan her. Det ser egentlig ret klamt. Men det ligner noget, man ikke sådan kan spise. Men ja, skal vi smage? 3, 2. Vent! 3, 2, 1. Okay, det smager ret godt. Jeg tror ikke, man ville kunne spise den hele på en gang. Nej, men det kan jo godt. Kom på sådan en kage. Det smager sådan noget, der er inde på en lavkage eller alt. Det smager egentlig ret godt. Hvad giver du den? Jeg tror, jeg giver den 8. 8? Ja. Nej, jeg mener 7. Jeg giver den her 5. Okay. Det er ikke den bedste chokolade nu. Jeg synes faktisk, den kunne godt have set lidt ud på en anden måde. Og nu er det den sidste ting. Jeg skal lige drikke det her så. Det er en Faxi Kombi, så vi ved ikke helt smag. Jeg må lige se under. Okay. Ja. Den er grøn. Jeg kan bedre lide de gamle Faxi Kombier. Ja, det var. Der vidste man sådan, hvad det var. Okay, så vin må ikke dufte. Først ned i sådan et glas. Bare lige, jeg kan ikke lide vanilje. Jeg kan ikke give noget med vanilje. Jeg tror faktisk, det her, det dufter lidt som om det er vanilje. Ej, jeg hader vanilje. Nu dufter lige. Vi dufter. Det dufter. Jeg ved, hvad det er. Det er sådan et eller andet hyldeblomstagtigt. Hvad synes du? Det er noget slik. Prøv at gætte, hvad det er. Ej, jeg ved ikke. Jeg ved, hvad det er. Okay. Nå, bare lad smage 3, 2, 1. Det er egentlig bare helt vildt. Den smager egentlig ret godt. Hvad er det? Den der. Ej, prøv lige at høre, hvis jeg kan høre. Hvad giver du den? 10. Nej, 9,5. Jeg giver den egentlig 9,5. Så den bedste ting for mig, det var egentlig den her faktisk. Det her, det var også min. Og min nummer 2 ting, det var den her Oreo-dims. Det var ikke min. Hvad var din nummer 2? Jeg kan ikke huske, hvad jeg har rated ting. Jeg kan i hvert fald huske, at jeg har rated den her 5. Den smagte ikke særlig godt. Og jeg kan godt spise det. Ja. Vi ses. Husk at like og subscribe. Ja, jeg siger egentlig bare det samme. Husk at like og subscribe og gå ind og følg. I skal ikke gå ind og følge hende. Jo, følg mig. Jeg hedder Josefine Pien. Hej hej. Det hedder hun bare ikke. Vi ses i næste video.